Godmorgen. Så er jeg i gang med turens 9. dag. Det er i dag, torsdag den 9. juli 2020. Og jeg er vågnet op her på en rasteplads i Vendsyssel, der hedder Fureby Øst. Og ja, der er rigget lidt an til morgenmad derovre, men der skal der lige rigges lidt mere an med noget varmt vand. Og ja, jeg har købt et franskbrød i går, og så skal der jo lidt havregryn til og sådan nogle ting der. Jeg har allerede været op i den tilhørende toiletbygning og sørger mig lidt at få børste tænder. Det med at børste tænder var måske vigtigere, efter man havde spist. Men jeg synes, at morgenen, lige når man står op, der har man sådan lidt i munden, ikke? Altså sådan lidt, det er lidt klæbrigt. Så er det rart lige at få børste tænderne, og så er det ligesom på plads det hele igen. Yes, godt. Men ja, planen er jo at få lavet noget morgenmad og få det spist. Få maden pakket tilbage i bilen, og så få lagt lejren, få det pakket i bilen, og så ellers ud på landevejen igen. Sådan, så er det hele pakket i bilen. Maden er spist, kaffen er drukket, det hele er pakket ned. Det samme gælder med teltet og indhold. Alt er pakket ned. Der er ikke efterladt så meget som en papirserviet. Så at, ja, nu er jeg klar til at begive mig ud på nye eventyr. Så er jeg på vejen igen. Hjørring er en af de større byer her i Vendsyssel, som jeg med vilje har undgået. Lidt synd, men det er på grund af covid-19. Hjørring er en af de store epicenter, hvor covid-19 har kostet flere menneskeliv. Så at jeg kører i en stor bue udenom Hjørring. Desværre, jeg vil gerne have et besøg i Hjørring på et senere tidspunkt, men ikke så længe vi har den her smittefare lige omkring os. Jeg er nu kommet frem til parkeringspladsen ved Skellerup Klit. Men ligesom med rigtig mange andre seværdigheder, så skal man jo holde en halv til en hel kilometer væk fra der, hvor selve tingen er eller foregår. Så at det bliver lidt til fods, og hvor klitten er, det ved jeg ikke, men jeg tror egentlig bare, at det her sommerhusområde, som der ligger hernede, at det hedder bare Skellerup Klit. Yes. Skellerup Klit er ud af, over at være et stort sommerhusområde, og også en badestrand med høfter, der gør, at havet ikke længere tager sig voldsomt for sig af klitterne herinde. Og længere ude ligger der endnu en høfte. Men Skellerup Klit er ikke bare et enkelt klit. Det er et klitområde her. Og så en masse sommerhuse inde bagved. Kjellerup Strand er der et sted, hvor man virkelig kan fare vildt. Det lykkedes mig fuldstændig at komme galt af sporet. Og jeg aner ikke, hvor jeg var, indtil jeg mødte en moster med sine to niese på en sti. Og måtte spørge dem, hvordan og hvorledes og sådan. Og
Ja, hun kunne ikke rigtig lige umiddelbart forstå, hvad det var, jeg mente, og hvad det var for en parkeringsplads, jeg snakkede om, for der var jo flere parkeringspladser her. Indtil jeg nævnte noget, der hedder Junglesti. Junglesti, så ved jeg godt, hvor det er, siger hun. Så bare følg os, for vi skal nemlig lige derover til. Så at jeg fulgte med den lille familie herover til den store røde bygning, som jeg slet ikke havde lagt mærke til, da jeg kom. Jeg havde kun lagt mærke til, hvad for en vej jeg skulle prøve at gå. Og der gik jeg forbi et sted, hvor der er skiltet med Junglesti. Jeg ved ikke, om man kan se det her på billedet, men det står faktisk derovre. Junglesti start. Så hun førte mig tilbage på rette spor, og Gud skal få lov for det, for ellers var jeg da gået fuldstændig galt i byen. I øvrigt en dejlig strand. Nu, hvor at, vinden har lagt sig så meget, som den nu kan i Vestjylland. Den ligger sig aldrig. Enten blæser det, eller så stormer det. Der er ikke nogen rigtige ting under det i hvert fald. Godt, men så fik jeg da også oplevet det her. Jeg siger tusind tak til Skallerup Klit. Jeg fik da virkelig set lidt mere af det her sommerhusområde og naturområde, end jeg egentlig lige havde planlagt. Tusind tak. Jeg skal videre til det næste mål. Det næste mål hedder Nørlev Strand. Ja, vi har efterhånden haft nogle strande her. Det må jeg sige. Nørlev Strand, det er det her. Også et stort sommerhusområde. Men her tror jeg faktisk, at vejen går helt ud til stranden. Så er der et område her, der ikke er bebygget. Sikkert fredet. Og så kommer der endnu en klat af sommerhuse herover. Ja, det er optaget fra et højdepunkt lige inden man kommer ned til Nørlev Strand. Så kom jeg ned på Nørlev Strand, og her kommer den lokale rideskole lige forbi. Og lige her ind til venstre, der ligger så parkeringspladsen. Og lige ved siden af parkeringspladsen, der ligger så redningshuset med redningsbåden. Jeg kan ikke se, at den er der mere, men de gamle huse er blevet bevaret. Og måske endda blevet værdisat som bevaringsværdige. Det er trods alt en del af vores kulturhistorie, så det gælder om at passe på det. Så nåede jeg ned til selve stranden. Og her i sydvestlig retning, der har man lavet kystsikring. Ikke med høfter, men simpelthen ved at lægge sten på klippen. Der er ikke meget strand tilbage, men det har der nok heller aldrig været. Vi drejer lige op i nordøstlig retning. Ja. Og der er rideskolen derude bagved. Der er noget mærkeligt sort sand hernede. Om det er naturligt, eller om det er en udtryk for, at der er nogen, der har tabt et eller andet, der ikke skulle have været tabt. Det ved jeg også selvfølgelig ikke noget om. Det kan være naturligt. Men der er ikke så mange ude at bade i dag. Og det på trods af, at vandet jo faktisk de sidste par dage i hvert fald har været varmere end luften. Men det er nok fordi, der er en lille brise hernede, som virker meget, meget kold og afkølende.
så at, ja. Men så ser det ud her. Så kommer rideskolen tilbage. De har lige været ude at vende. Sådan en lille kilometer derudaf. Ja, det var så Nørlev Strand. Jeg skal videre derudaf. Tusind tak til Nørlev Strand. Et af de lidt mindre sommerhusområder, og som til gengæld så heller ikke er så turistet eller overrendt af turister, som flere af de andre steder. Så nu har vi en krise. Nå, det havde vi ikke alligevel. Han holdt heldigvis lidt igen. Så er jeg ankommet til Hirtshals Fyr. Og det ligner jo fuldstændig et af de andre store, runde og hvide fyr, som vi har her på vestkysten. Men udover fyret, så er der også noget, der hedder et bunkermuseum. Inden jeg går over til bunkeren, så skal vi lige have et billede mere af Hirtshals Fyr. Og stranden, som ligger lige hernede. Der er vist også en klint ned. Og her har vi så tilsyneladende indgangen til Bunkermuseet. Ja, det er ikke rigtig blevet renoveret med maling af låger og døre og sådan noget, men der er vist også fri adgang. Ja, det er jo ikke et af de store forkromede museer, som vi har set tidligere. Kan man lige så godt indrømme. Der er ikke gjort meget ud af ny maling og sådan noget. Der er sat nogle billeder op. Og her der er så en granat, en patron. Man kan godt kalde den patron, fordi der er faktisk hylster herfra. Og ned til bunden, der er det hylster, hvor krudtladningen ligger. Og det øverste her, det er projektilet. Og her i det næste rum i bunkeren, er der om muligt næsten endnu mere mørkt. Men det er mandskabs rummet. Der står en kokskamin her, eller kul i lokalet. Her det er nok det, at befælsmanden han ligger lidt for sig selv. Og så er der plads til mandskab herovre i 3x3. Der er lidt mad på bordet i form af lidt ost, æg, lidt brød og noget pølse. Ja, og en taburet. Og der ligger en Mauser. Det er en maskinpistol. Og så er der selvfølgelig et klædeskab til hver, som man har sin egen ting. Og bag de to rum er der så en lille fordelingsgang, indtil man kommer ud til trappen op hernede fra. Ja, ret meget mere er der ikke at hverken se eller sige om det her sted. Der er flere bunkers gemt i sandet her rundt om og ved siden af fyrtårnet. Her er en, der ligger lige i nærheden, og den er åben, så vi kan komme ind. Og en stor betonplatform her midt i rummet har været brugt til opstilling af en luftværnskanon. En fransk luftværnskanon.
Og så må man spørge sig selv, hvor i alverden har tyskerne fået en fransk luftværnskanon fra? Jamen det fik de jo, da de invaderede Frankrig. Der tog de selvfølgelig alle tyskerne på dem. Og i stedet for at destruere dem og ødelægge dem, så indgik de jo bare i deres egen forsyning og armé. Herfra platformen er der jo et fantastisk godt udsyn her ud over Nordsøen. Så kan jeg se et skib helt ude på horisonten. Jeg tror vi i hvert fald har 10 km ud til de store skibe, der ligger og sejler derude. Det kan du sikkert ikke se på filmen. Det kan jeg se i virkeligheden, at der ligger to kæmpe store skibe helt ude på horisonten. Nede under luftværnskanonen er der mandskabsrum og ammunitionsdepot. Hernede. I dag som et stort tomt rum. Men man kan se pletterne på væggen her, hvor køjesengene har været boltet fast til væggen. Der er ikke meget lys hernede, men jeg kan se, at kameraet bruger den lille smule, der var et eller andet i gulvet. Den lille smule lys, som der er optimalt. Herinde, hvor der er bullerne og ravende mørkt, er der et par rum. Alle rum er adskilt af ståldøre. Det var standarden. Og så kan jeg komme op i sollyset igen. Den sti her med stor sandsynlighed en af de gamle løbegrave imellem flere bunkers. Så mandskabet kunne blive flyttet fra en bunker over en anden, hvis der var mere behov. Og være rimeligt beskyttet på vejen. Så er jeg kommet ned af en høj trappe. Og hernede har der stået endnu en kanon. En slags. Og mandskabet har stået hernede. Kigget ud over vandet. Observeret. Jeg har forvirret. Og observeret her også over den anden side. Og der sker ikke noget som helst. Hvor har det været dræbende kedsommeligt. Men sådan en kanon skal jo også vedligeholdes. Og det vil sige, at den bliver skilt ad med jævne mellemrum. Løbet eller røret, som det hedder på en kanon, bliver trukket igennem med noget twist og nogle klude. Og bagefter, hvor man får fjernet den gamle olie. Og bagefter skal der lægges ny olie på med noget rent twist og rene klude. Skubber ind igennem røret, og så får lagt ny olie på. Bagkilen eller bagskruen skal skilles ad og renses og ny olie på. Specielt herude på vestkysten, hvor det jo egentlig med fyr med sand i store mængder. Så vil sådan et værktøj her meget hurtigt gå ned og ikke kunne skyde, hvis det ikke bliver vedligeholdt hele tiden. Yes. Her på denne plads har der stået en 105 mm kanon. Og man kan se hele cirklen rundt her, hvor lavetbenene kunne sættes i. Hvor spaderne fra lavetten kunne sættes i. Den her bunker er bygget sådan, så den kan skyde 360 grader. Det vil altså sige hele vejen rundt.
skulle det lykkes for de allierede at gå i land, så kunne man også skyde på dem, selvom de var i land herfra. Men ellers det primære formål var jo simpelthen at høre og holde kysten klar, om man så må sige, at simpelthen undgå, at der kom nogen så tæt på, så man skulle op og stå op på skrænten heroppe og forsvare et angreb fra kysten. Ja, vi er stadigvæk tæt på, på fyrtårnet. De ligger her med 10 meters mellemrum, skulder ved skulder, de her forskellige bunkers. Lige ved siden af kanonen er der en trappe ned. Og dertil nogle løbegange igen, for at beskytte soldaterne, både når de skal op ned fra mandskabsrummet, fordi der er alarm, men også i det hele taget fra fjendtlige granatild og anden form for ild, som der måtte komme i tilfælde af en invasion. Man frygtede jo virkelig, at englænder, amerikanere, kanadier og andre ville gå i land på den vestkysten. Her har vi så en trappe, der var så ikke lige plads til en trappe, men nogle jernbøjler ind i væggen, og det er ned til mandskabsrummet. Når de er frivagt, altså ikke står op ved kanonen og holder øje med den, så er de nede i deres mandskabsrum, hvor de kan sove, de kan spille kort, de kan gå på toilettet, de kan tage sig et bad, de kan skifte tøj osv. osv. Her endnu en løbegang og endnu flere mandskabsrum. Her. Yes. Men jeg tror, jeg har fået bunkers nok for i dag. Så at jeg tror, jeg går tilbage til bilen, hvis jeg kan finde den denne gang. Der gik jo lidt kage i det sidste gang ved den anden strand, jeg var ved. Men at harmonikken. Hvis jeg nu tager retning hen imod fyret, så tror jeg ikke, at det kan gå helt galt. Den her bunker er en ammunitionsbunker, hvor der opbevares ammunition til de her 105 mm franske kanoner. Der var plads til 650 granater med ladning i de her bunkers. Man ville ikke have dem op ved kanonerne. Det var for farligt, hvis der skulle udbryde et eller andet. Så man holdt dem hernede i ammunitionsbunkers, indtil der eventuelt skulle blive brug for dem. Det blev der aldrig til andet end øvelsesskydninger. Endnu en bunker, som ligger godt skjult hernede i sandet. Lidt nord for fyret, men stadigvæk i Hirtshals, finder vi en strand her, der hedder Husmoderstranden. Hvorfor i alverden den hedder det, det har jeg ingen anelse om. Det skriver min GPS selvfølgelig ikke noget om. Men den strand her er så en nedkørsel, men man skal lade være med at køre ned, fordi sandet kan ikke bære. Og herover ligger så Hirtshals havn. Det skal vi selvfølgelig også over lige og kigge lidt på. Og så skal vi ellers have fundet ud af, eller det skal jeg, så skal jeg ellers have fundet ud af, om der er nogle andre attraktioner her i Hirtshals, som man ikke kan leve uden at have været henne og kigge på. Hirtshals havn er kolossal, enorm. Adskillige færgeruter udgår her fra Hirtshals. Det her det er bare et lille udsnit
af lystbådehavnens motorsejlere. Der er masser af andre havne, kajer og steder. Her har vi så selve havneindløbet. Det er et rigtig godt sted for lystfiskere. Man har lige frem bygget en altan til dem, eller hvad man skal kalde det, en repo til dem, hvor de bare kan stå med deres fiskestænger og kaste ud enten i havnebassinet eller uden for havnebassinet. Her er virkelig, virkelig brugt store klippeblokke for at beskytte havnen imod havet. Men de kan ikke komme herfra. Der er ikke meget klippe her nogen steder. Så enten kommer de fra Bornholm, eller også kommer de fra Norge. Det samme her, over på den anden side. At bygge de her moler, bygningsværker, enorme mængder af store sten. Og igen herovre på den anden side af havneindløbet, enorme mængder af store sten. Så har vi en fiskekutter her, der er klar til at tage ud på havet og finde sig en fangst. Det er, så vidt jeg kan se, en trawler. Dens trawlerblade hænger i hvert fald ude på siden. Og det er dem, der skraber hen ad bunden og trækker garnet helt ned til bunden. Den, der ligger herover, det er en af de noget større GG505 Polar. Det er måske kvotekongens. Ligger en mere herover, GG764. Yes. Og herinde på havnen, der ligger der en masse fiskegrej til tørre og eftersyn og repression. Her har vi så Søværnets kystredningstjeneste. Det er i hvert fald ikke som det var tidligere, hvor der ligger en redningsbåd herinde. Ikke jeg ved af i hvert fald. Det kan godt være. Men så benytter man sig jo heller af Søværnets redningshelikoptere til at tage ud og redde dem, der er ude på søen og er i nød, havsnød. Om den er aktiv på nogen som helst måde, det ved jeg ikke. Der sidder nogle antenner oppe på taget, og med dem kan man vel snakke med fiskerne ude på den anden side, hvis der er behov for hjælp. Det vil jeg altså tro er Hirtshals skibsværft, gemt bag ved de her skuder her. Der ligger et træskib, en tomasters. Vi ville vel egentlig godt have haft et billede af den, men det kan ikke lade sig gøre. Den er dækket godt ind af de her to, der ligger foran, og så af det her betonplankeværk. Ja, men derfor kan vi da godt lige tage en lille runde rundt og kigge på nogle af de skibe, der er inde for øjeblikket. Endnu et havnebassin. Og igen en mulighed for at trække et skib op på land og foretage repressioner. Endnu et havnebassin med
små fiskekuttere. Her har vi så Color Lines færgeterminal. Color Line er, så vidt jeg ved, en af dem, der sejler til sand i Norge, blandt andet. Så er der lige kommet en stor færge ind. Den der ligger derovre. Rød og blå og hvid. Fjordline. Heller ikke herinde i Hirtshals Havn er de sluppet for de her tyske bunkers. Der ligger en kæmpe stor en der. Der ligger en begravet halvt i sand derovre. Og der er flere herinde på havneområdet. Så nåede jeg frem til Nordsøen Oceanium, som også ligger her i havneområdet. The biggest aquarium in Northern Europe. Det største akvarium i Nordeuropa. Jeg skal hen og have en billet, for jeg har ikke købt noget hjemmefra. Det er godt nok halvmørkt herinde. Nej, jeg skal lige sige, at nu lykkedes for mig at skaffe en billet. Jeg skulle lige have en personale til at hjælpe mig, der var ikke lige nogen ved lugen, så jeg måtte ind og bede en personale om at komme ud til lugen, så jeg kunne betale. Ja, ja. Går nu ind under en af de store fiskekuttere, som man har valgt at sætte op herude. Det er det første akvarium, man kommer til. Kæmpe søstjerner. Og det ser ud som om det er et boldværk, eller sådan et, der er slået ned i havbunden, der står bagved. Endnu et stort akvarium med nogle kæmpe fisk. Jeg tror de store her, de hedder guldbrassen. Den der her ved at grave sig ned i sandet, den hedder sådan en fjæsing. Så er der et par fladfisk. Og det her, det er en hummer. Jeg tror, det er en stenbider. Den har sådan en stor sugekrop under halsen eller på maven, som den er i stand til at suge sig fast til en sten. Den hedder vist Lange. Den har en skægtråd, ligesom torsken. Det er godt nok nogle ordentlige kæmper. Men de lever sikkert også godt her i oceanet. Så er jeg kommet udendørs i salariet, og der har vi jo pragteksemplarer her. Sådan lige op og trække vejret et øjeblik, og så ned igen. Jeg ved ikke, om man kunne se den nede i vandet her, men der var godt nok fart på den torpedo her.
svømmede med buen opad. Vi har her en hel tunnel, som handler om sæler, blandt andet. Deres måde at spise på, og måde at fange deres bytte. Kommer herover til et bassin. Kan du få øje på, der ligger altså to fisk her. Kan du se, hvor de ligger? Så der er en heroppe med de hvide pletter på. Men så ligger der en kæmpe stor en her på størrelse med en stor stegepande, som har gravet sig lidt ned i sandet. Herovre har vi en havål. Og her en havål mere. De ynder simpelthen at gemme sig imellem stenene, så ikke de er så udsat for angreb fra andre fisk. Der er sådan en krabbe, der krabber lidt rundt herovre. Mærk, at den kravler sydlæns. Det gør krabber bare. En stor havål inde i et rør her. Og så en søstjerne hen på stenen. Her er vi så kommet ind i en sildestime. Ja, de bruger hele deres liv på at sejle rundt, så svømme rundt i den her tank. Venstre om. Rundt og rundt og rundt. Her får vi så en idé om, hvordan travlfiskeri, det foregår. Selve travleren her er 75 meter, men de helt store travlere, de er 211 meter. Der er på liner, og her har vi så selve travlet. Bliver holdt fra den anden lige på nogle vinger, der trækker trålet ud, så ikke det bare klasker sammen. Selve nettet er 500 meter langt, og totallængden med liner og det hele er 1.200 meter. Og herude, helt herude i spidsen, der ligger fangsten. Og i det her akvarium har vi vandmænd. De store hernede, og de lidt mindre. Her i det her kæmpe akvarium ligger der et vrag, som fiskene kan bruge som skjulested og ynglested. Ja, den store klumpfisk her ligner altså en fisk, der er skåret over. Den har ingen halefinde. Men den klarer sig alligevel.
køen er jo ikke. Men særpræget. Så er jeg kommet op ned fra dybet. Jeg er oppe på niveau 0 igen. Og her er endnu et gobble akvarium. Her har vi et hvor gerne røre akvarium. Hvis man kan hive en krabbe op, så er det i orden. Men man skal sætte den ned igen selvfølgelig. Og man må ikke holde den ud over gulvet. Man skal holde den ind over vandet hele tiden. Endnu en sildestime. Så er vi kommet ind på Fuglefjeldet. Hvilket man vist også kan høre. Ja. Oh. Jeg ser en 20-knægt heroppe. Der er ved at stjæle et æg fra en andens rede. Da jeg jo nu er på niveau 0, og tidligere var nede på minus 1 og minus 2, så er det jo lidt andet billede, vi får af fiskene her. Heroppe på første salen er der så restaurant. Med en fantastisk forslag udsigt ud over havnemiljøet. Det var så Nordsøen, Oceanarium. Ja, der havde sikkert været mange flere ting at se derinde, utvivlsomt. Men jeg har så ondt i mine ben efter den lange vandretur, jeg fik ude i sommerhusområdet, hvor jeg kom ned til stranden af en vej, gik langs stranden et stykke tid, tog tilbage og for fuldstændig vildt ude i det sommerhusområde. Jeg anede ikke, hvor jeg var, eller hvor jeg skulle hen. Sådan kan det jo gå. Så gik jeg da godt nok nogle kilometer. Og så et par kilometer inde her i Nordsøen. Så ja, jeg er øm. Jeg er delt med øm. Ja, det var historien om Nordsøen. Jeg må tilbage til bilen. Tusind tak til Nordsøens Oceanarium for et par gode timer, som gav lidt forstand på livet i Nordsøen. Ja, og så er jeg jo på vejen igen. Så er jeg kommet op på en lidt højere liggende vej og har her et glimrende view ned over en lille del af havnen. Sankt Knuds Kilde er en attraktion, som jeg har fundet virkelig via Google. Og hvad det er, jeg tror det er bare et stort parkanlæg. Måske lidt haveanlæg. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig været her før, så jeg aner ikke, hvad det handler om. Men det ligger inde i Herning. Og jeg havde forsvoret, at jeg ville køre til Herning. Men sådan et stort parkanlæg som det her, betyder jo intet.
Sankt Knuds Kilde er rimelig nem at finde. Den ligger blot et par hundrede meter fra indgangen med de røde pæle, nemlig her. Her har vi selveste Sankt Knuds Kilde. Se, der kommer vand op. Jorden, man kan ikke se det pipler ned i bassinet her nogen steder. Det er ikke muligt. Men man kan se på afløbet her, at der kommer altså frisk vand op her i den her brønd hele tiden. Vandet det løber ned her, og så i en afløbsbrønd. Og ned i den mose-sø, som ligger lidt længere nede. Der står en mindesten lige ved siden af kilden. 1086. Det er altså afslutningen af vikingetiden. Og der, hvor vi gik ind i kristendommen. Under anførsel af sysselmændene Thor Skåre og Thorlaug Værpiril rejste vendelboerne sig mod Knud den Hellige, der ville udrydde hedenskaben og pålægge tiende. Ja, uhadadadada. Så var det slut med Thor og Odin, og så skulle man til at betale skat. Og skat, det var altså en tiende del af indtægten. Ja, det var ikke noget, man havde været vant til før. Der måtte herremanden have der små forretninger for at kunne overleve. Det at betale skat til fællesskabet, det var ikke noget, man brugte. Mindestene over vendelboernes mærkedage og velkendte mænd, fødte i Vendsyssel, rejste 1909 ved frivillige bidrag. VHM. Ja, ja. Og herover har vi så kilden. Jamen, jeg går lige en lille tur i anlægget her, fordi vejret er jo tæt, selvom der er temmelig koldt herinde i skyggen. Jeg tror egentlig ikke rigtigt, der er noget liv i den her lille dam. Nej. Haletusser eller noget som helst andet, det kunne der sagtens have været. Det så vi op i en af bunkerne her i eftermiddag. Lidt længere hernede af stien ligger der en lille sø, så er der et dæmning på tværs, og så er der endnu en sø bagved, som ligger lidt lavere. Oppe fra kilden, oppe i den retning her, og langs med stien herned til, hvor jeg står nu, står der en række af mindesten. Mindesten til ære for dem, som har gjort noget særligt for Vendsyssel, både i krig og i fred. Mindesten for E. Dalgas. Efter slaget i 1864, hvor Danmark tabte en meget stor del af vores landbrugsland i Sønderjylland til tyskerne, måtte der gøres noget for at brødføde de større byer og store byer. Dalgas oprettede noget, der hed Hedeselskabet, og det betød, at heden nu skulle opdyrkes, heden skulle laves om til landbrugsjord, så Danmark igen kunne blive selvforsynende med fødevarer. Så heden blev opdyrket, stille og roligt og omdannet til landbrug. Dalgas' valgsprog, eller motto, var, hvad udad tabes, skal indad vindes. Og det vil sige, når vi har tabt noget udadtil, så må vi udnytte de ressourcer, som vi har, endnu bedre, end vi gør for øjeblikket. Vi har store ressourcer i hedelandet. Der er nogen, der begræder i dag selvfølgelig, at heden blev opdyrket. Det var desværre en nødvendighed.
Nu ligger man så større og større arealer. Tilbage ligger dem i brak og lader heden tage sit indtog igen. Men skaden er sket. Det bliver meget vanskeligt og meget langvarigt, før heden igen får rigtig fat i hedejorden. Det var så i korthed historien om Sankt Knuds kilde. Hvad kilden har at gøre med Sankt Knud, har jeg ingen anelse om. Der må være en eller anden link, der må være en forbindelse her. Men der er ingen planche, der er intet, der fortæller noget om noget som helst. Så jeg kan ikke fortælle det. Jeg ved det ikke. Man kunne måske forestille sig, at der er sprang en kilde der, hvor hellige Sankt Knud blev dræbt af vendelboerne, fordi de ville ikke kristnes, og de ville ikke betale tiende til kirken. Det er bare en gisning. Jeg har ingen anelse om det. Jeg ved det ikke. Det er ren gætteri. Men man har jo før hørt sådan en historie, hvor hellige mennesker er blevet slået ihjel på den ene eller den anden måde, at så springer der en kilde, eller der sker andre mærkelige ting. Ja, godt. Slut med det. Jeg skal videre. Jeg har godt nok i dag, eller her til aften, været ude på noget af en køretur for at finde mig en resteplads. Og jeg har spurgt min GPS, eller rettere, jeg har spurgt min GPS om restepladser. Og den er kommet med flere forslag. Det tætteste på Hirtshals, det var omkring 20-25 kilometer. Okay, jamen så siger vi det, så prøver vi at køre ud og kigge. Og der har i hvert fald ikke været resteplads lige der i de sidste 20 år. Godt. Jamen, så beder man GPS'en om at regne igen, og igen finde den nærmeste resteplads, ud over den, man holder i nærheden af, eller som burde have været der. Og det er igen 20 km, og det er helt ude mod Frederikshavn. Det vil sige, at jeg skal på det nærmeste passere Vendsyssel fra side til side. Nå, skidt pødt, jeg vælger den. Og kommer derud. Og der er delme aldrig nogensinde været resteplads der. Der stod bare et bordbænkesæt ved siden af en transformerstation. Der var ikke slået græs i år i hvert fald, fordi græsset roede helt op igennem bænken og op igennem bordet. Så der var i hvert fald ikke noget. Så lidt nedtrykt, så siger jeg til GPS'en, så kan du godt finde tilbage til Hirtshals, fordi så sover jeg ude på bundens mark eller finder på noget andet. Og tilbage, dernede fra, kommer jeg lige forbi et sted her. Og nu går jeg altså direkte op i lyset, beklager meget. Så finder jeg den her dejlige plads, og der er også lige nøjagtigt det, jeg har brug for i morgen tidlig. Et bordbænkesæt. Man har kun én ting, og det er et toilette, og hvad så? Mund ikke, at jeg finder et toiletbygning et eller andet sted af de steder, hvor jeg skal i morgen. Kan næsten ikke forestille mig andet. Nå, vi klarer det jo ikke sådan med snak alene. Der skal jo også lidt fingerfærdighed og lidt håndværk til. Så jeg må hellere se at komme i gang med at få sat teltet op og få lavet de ting, der skal gøres. Sådan, så er teltet blevet rejst. Jeg havde egentlig tænkt mig, at teltet skulle have stået ved siden af bilen herover. Men det viste sig meget hurtigt at være en total umulighed, fordi det er simpelthen hårdt stampet. Grus og sten og stabil grus, der er på selve parkeringspladsen. Det var umuligt at banke en pløk ned i jorden der. Så jeg har valgt at lægge det lidt uden for parkeringspladsen herude i græsset. Og så har jeg fået pumpet luftmadrassen op. Jeg har fået smidt sovepose og dyne og hovedpude og
mobiltelefon og en lommelygte ind i teltet, så der ind, så jeg skulle kunne overleve det her. Mon ikke, det går alt sammen. Det vil jeg tro. Så jeg skal bare lige have rigget bilen til natten. Og det er der heldigvis ikke noget med at lægge sædet ned eller noget som helst i dag. Det er vi forhåbentlig kommet over og skal forhåbentlig aldrig igennem igen på den her tur i hvert fald. Det var rædselsfuldt. Okay, man kan godt sove en 3-4 timer på sædet i sådan en bil her. Men man vågner ikke op og er fuldstændig udhvilet og klar til dagens strabadser. Man har altså nogle timer hængende i kroppen stadigvæk. Nå, men bortset fra det, det har jo været en ualmindelig dejlig dag i dag. Det må jeg sige. Alt er jo gået som planlagt stort set. Ja, der har lige været et par svipsere her til sidst med at finde overnatningssted. Men det gik jo. Det gik jo. Den her plads her er ikke engang på listen. Så at, ja. Godt nok. Vi har set fisk, masser af fisk i hvert fald. Vi har set bunkers, og vi har set strande, og ja, alt sådan noget der. Så jeg har egentlig kun tilbage nu at sige tak for i dag. Godnat, og sov godt.